Hej og velkommen til. I dag der er vi taget på ejendom Højgaard, der ligger 1,5 kilometer øst fra Klokkerholm. En super ejendom, du har 185 kvadratmeter bolig, du har 450 kvadratmeter udbygninger, og så har du lige under 2 hektar jord. Så perfekt for dem, der gerne vil have et lille dyrehold og gerne vil være tæt på byen. Men jeg synes, vi skal gå ind og kigge lidt nærmere på stuehuset. Velkommen indenfor, her på Højgårdsvej 6. Indenfor et dejligt stort bryggers, masser af plads. Man har et lille gæstetoilet herinde ved siden af. Og så bevæger vi os ind i husets køkken. Dejligt fint køkken med masser af arbejdsplads, masser af bordplads. Super fint lys fra begge sider af ejendommen, ud mod gården eller ud mod haven, hvor man har det her dejlige spiseplads med udgang til en overdækket terrasse. Ønsker man at have en endnu større åben køkkenalrum i forbindelse med stuen, så kan man faktisk vælte den her væg, for det er en let væg, og så er der åben ind til hyggestuen, som man anvender i dag, og hvor der også er god plads. Og så har man faktisk også en lille tv-stue her. Har man behov for et værelse nede i stueplanen, så kan man godt lukke ind til stuen der, bruge den oprindelige entré som et walk-in, og så har man et rigtig, rigtig fint soveværelse her. Men man har jo også værelser op ovenpå, så dem tænker jeg lige, vi skal op og kigge. Så er jeg kommet på første sal. Som I ser, der er rigtig dejlig højde heroppe. På første salen, der har man i den ene endegavl et lille værelse og et dejligt badeværelse, både med et badekar og brus. I den anden endegavl har man et kæmpestort værelse med masser af plads til både seng og skabe. Og så har vi herinde super lækkert soveværelse. Masser af plads til sengen, til skaben. Der er en lille hyggekrog. Der kan mors sminkebord stå. Og så har man den her super skønne altan. Her kan man godt sidde ude og nyde morgenkaffen. Så helt fantastisk. Kunne det være et hus, en ejendom for jer, så ring til mig på 41 16 32 15. Eller send mig en mail på mads@mvbolig.dk. Vi snakkes ved.